Hej. Vi skal lave en lille. Så er der nogle af jer søde, eller bare nogle lysestager også. En sodavandsflaske. Sodavandsdåse, faktisk. Flaske. Den er med cola. Jeg skal lave den her. Og det skal jeg også lave. Okay, så nu skal vi lære Rikke det. Det, du har brug for, er en tang eller et eller andet. Du har også brugt en saks. Ja, ja. Nej. Må jeg bruge en saks? Nej. Vi skal bruge begge dele. Fordi den her kan man ikke klippe med. Godt. Først det. Brug den her. Og så en saks. Ja, og en dåse. Okay. Det, vi skal vise Rikke her nu. Tager sin dåse, og så har man brækket den der ting i. Så her. Så ser man sit tang. Jeg var saks. Bare brækker det. Så vi får et lille hul her. Skal jeg også gøre det? Ja. Tada! Og vi kan gøre alle spillet op i en af dem her. Sådan. Og når vi har gjort det, så klipper vi et stykke af. Jeg kan ikke. Ups, jeg klipper for langt. Det går nok. Du siger, jeg kan ikke. Jeg er under dåsen. Rikke, hvor holdt du henne på den? Så holdt jeg sådan her overfor. Nej, men holdt du lige her? Jeg holdt længere nede. Det går nok. Jeg kan godt se. Og nu har Rikke også gjort det. Det er lige den her. Nej. Okay. Har du en saks med? Brug den her. Jeg kommer lige om lidt. Rikke. Det er den her, du skal bruge. For det er den her. Og så klipper du bare af rundt i kanten. Men Rikke, ikke helt hernede til. Vel? Så her. Ja, sådan. Så se her, Rikke. Du må godt klippe lidt længere nu. Så klipper vi bare lige rundt i kanten her. Jeg fik ikke det der. Jeg fik en lusesaks. Kom med den der. Jeg kan altså også godt med den der, Rikke. Det var fordi, du skal klippe længere nu. Og så ser din kant måske sådan ud. Så klipper du ned til den her bøje, hvor der er ligesom sådan en lille bøje. Sådan. Nu kom den ikke for langt ned. Nej, så skal du klippe af ned ved den der starter her. Og der klipper du den rent af, flot af. Og man kan altså godt skære sig på det her, Rikke. Det ved jeg godt. Det er meget faktisk. Jeg tror faktisk, det er skåret mig. Det er ikke så sjovt, at sige det. Nå, men det ved jeg godt. Og alle de her splinter, Rikke, dem ligger du op i den her. Det er det. Så nu får dem op i foden. Jeg tror aldrig, jeg har klippet så flot for en dåse. Okay, og når vi har den her, så klipper vi strimler, Rikke. Og de skal være cirka 1 cm tykke. Og så skal der lige være et lille stykke nede på bunden, hvor man skal ikke klippe hele vejen ned her til. Men der skal lige være sådan et lille stykke her. Jeg. Cirka. Sådan der. Dernede til, måske. Jeg klipper lidt der. Sådan. Og så gør du det. Hvad er en centimeter? Er det en centimeter? Lidt mindre. Der. Så klipper du bare sådan nogle strimler hele ned. Så det gør vi lige.
Så ser de stykke ud. Fortsæt med at gøre det. Og husk ikke klippe dem helt af. Au. Skar du mig? Jeg har ikke skåret mig en gang, og jeg har så lavet 5 af dem. Faktisk 6. Og en 7 med den her. Jeg ved ikke, hvad en centimeter er, så jeg klipper altså bare. Ej. Er det ikke en centimeter, det her? Det har det gjort meget godt. Så det går nok. Man kan bare selv bestemme nogenlunde. Cirka 1 cm. Man kan også lave dem helt vildt tynde, så er de bare svære. Så er du ikke lige det, der skete der? Hvad? Den er ikke godt. Så klipper jeg den. Hvor værd lige, den var klam. Ja, og husk at være ståsen først, ikke også? Den her, den faldt af i hovedet på mig, ikke? Så fløj den ud. Nå. Okay, det her, det var vist det 2 centimeter. Min bliver stadig den flotteste. Hvad? Min bliver den flotteste. Er det ikke sådan et genbrugsmærke? Jeg var faktisk på noget. Men alligevel ikke helt fuldt. Man kan også genbruge dem ved altså at sende dem ind til aflevere dem på genbrugsstationen. Og nu har jeg sådan et lille stykke her, hvor der faktisk er sådan et stort stykke, og det klipper jeg bare med. Kan du vente på mig? Og nu er færdig. Har vi givet sådan hele vejen rundt. Nu skal de bukkes ned. Og så for at man bukker nogenlunde det samme sted. Sådan. Ej, tør se. Og bukke ned sådan her. Prøv lige at kigge, hvad jeg laver. Er sådan her? Ja. Bukke ned hele vejen ned. Kan man være, at jeg laver fejl eller sådan noget? Det kan man ikke. Hey, Eller man kan godt lave fejl. Ved at flette det. Eller de er altså ikke lige lange, dem her. Altså, de er brede. Det gør ikke noget. Så typisk er jeg ikke færdig endnu. Hvor mange har du, synes jeg, nemlig mange? Det er forskelligt, hvordan man laver dem. Wow. Nej. Sejlesten. Det her det er inde i min dåse. Yeah. Flot er den. Okay. Okay. Nu skal vi til at flette det til det her mønster. Og det man gør, er at jeg tager en af de her... Ja, og den skal lægges over 3. Nej. Altså, og man skal ligesom folde... Skal I se her. Højre. Så når du har dem sådan her, så læg den ved højre. Og så skal den sådan følge den her kant her. Okay, gør det mod højre, fordi ellers... På mig. Okay. Det her. Okay. Gør det mod højre, altså læg den her. Og så skal du følge kanten. Sådan. Den runde kant rundt. Jeg folder den i, sådan, så jeg kan se det. Sådan læg ind. Så skal I folde mod højre her. Det er sådan den vej for jer. Kan jeg så se nu. Ja. Og så skal den ligge ind ved den her runde kant. Ind til den. Sådan lige ved den her kant her. Og så bliver man bare ved. Og så tager man den der næste. Og så gør man bare det samme ved den også. Og det vil jeg ikke nu der. Så skal jeg bare gøre sådan her. Og altid mod højre. Sådan her. Ja, og så skal du have den til at følge den runde kant herinde. Men det kan jeg altså ikke. Ja. Nej, for jeg laver fejl. Hvad du gør det? Og så, indtil, og så bare tryk den ned, når den ligger ved den runde kant. Og det gør den der. Og husk, altid mod højre for dig. Og det der er altså min højre så.
Så nu min højre her. Det tager jo lang tid at gøre det her. Nå, nej. Hvad er det sgu da? Nå, det gør jeg. Hvad er det? Nå, det gør jeg. Det er det. Nå, det gør jeg. Tjusel, jeg gider ikke høre på dig nu. Du skal altid bare brokke dig. Du er ligesom din mor. Okay. Jeg prøver bare ligesom at lave sådan et ægteskabsforhold. Eller er det sådan her? Ja. Er du sikker? Det er nok tid med at lave færdig den sidste. Det er det der, du gør det der ligesom, du er ligesom din mor, ikke også? Det er det der, jeg ved ikke, hvor jeg har set det, men det der med, at når man så er ægtefæller, ikke også? Og hvis jeg også var manden eller et eller andet, ikke Hvad er også? ægtefældre og hvad er uægtefældre? Nej, men hvis vi nu er gift, ikke også? Det er vi så, jeg kan hvis vi nu er det. Ikke også? Og så vi skændes, ikke også? Du er sådan en gammel hest, sådan en gammel dame, ikke også? Og du er bare skidesur hele tiden, ikke også? Så vil jeg bare sige, så er det rigtig tit med noget, der vil jeg siger, du er ligesom din mor, eller din far, eller sådan noget, ikke også? Eller så siger du er ligesom din forældre, Jørgen. Ej, men så rimelig sej. Cecilia, jeg bliver altså aldrig færdig. Og når det er, man har sådan 2 tilbage, og man har foldet den her ind over, så begynder at folde dem ind under de andre, fordi at, Det skal du også hjælpe mig til. ja. Og så gør det med den sidste, Jeg du tror, har jeg lavede foldet fejl. den Den her. var stor en af dem. Det ser jo helt forkert ud, det her. Du har ikke fået dem helt ind til, men det går nok. Og så den der. Det ser altså meget fejltaget ud. Så nu tager vi den sidste og folder ind under en af de andre her. Se, nu har jeg 2 tilbage. Nu gør du Sådan. resten. Hey, du snyd. Hjælp mig. Så, Er den ikke fin nok? 2 tilbage. Men jeg stiller mig lige om, gør det sådan her, jeg kan sådan set se. Okay. Det bliver så alene. Så den her, vi har her. Jeg vil lige være associat hurtigt. Den skal ind under den her. Så folder vi den her langs med kanten. Ja, vi gør det. Og så ind under den her. For der er sådan et hul i den. Så den sidste, der gør vi det samme. Med kanten, og så ind under en af den her. De her der kan det godt være sådan lidt irriterende, men det går nok. Måske har du lavet et eller andet forkert, Rikke. Og så den her, det er Ej, hvor er det flot. den, jeg har lavet. Det er det andet, ikke, hun har lavet. De ligner meget hinanden, faktisk. Så, ja. Hvad så det?